Goddag YouTube. Jeg spiller sammen med Markus igen. Det er længe siden. TF2. Ej, seriøst 2 sekunder. Det er mit yndlingsspil. Jeg ved ikke hvorfor det er det bare. Vi spiller mod robotter, og beklager jeg nogle gange sådan lagger lidt. Så kæft spillet larmer, mand. Ja, det larmer meget. Lukas, skru ned. Og den der sniper, det er faktisk en pis. De fortsætter ned med lyden. Markus står mod jer. Jamen det... Spillet, det larmer helt vildt. Hvis nu for eksempel kigger på de store robotter der, så er der en, der er gul, det er fordi jeg har beskudt den med pis. Eller pis. Jeg synes bare, for snipers. Beskudt. Ja. Næste gang. Oh my god, og så falder jeg ned. Ej! Ah! Jeg gjorde det med vilje. Helt ned med den lyd, seriøst. Prøv her. Thank you, dog. Stop nu. Tryk på lyden. Jeg ved det godt. Og mixer for helvede. Au, jeg tør ikke på lyden. Selvfølgelig mislykkes. Mislykkes. What the fuck sker der? Jeg løber bare som en eller anden idiot med armen op i vejret. Så vi ses, YouTube. Se, bare. Hvorfor fanden slukker du nu? Hej.